Mindfulness kan man høre om som en ny mirakelkur. Jeg vil diskutere, om det er varm luft, eller om det er en videnskabeligt dokumenteret metode, der kan bruges til at forbedre mental helbred. Jeg har fået lov til at lave et stort videnskabeligt projekt, der undersøger mindfulness på et universitetshospital. Og jeg står oven på skuldrene af nogle andre, og jeg har været så heldig at få lov til at arbejde sammen med John Kabat-Zinn, som står på den her side, og Richard Davidson, som står på den anden side. Og John Kabat-Zinn, han har udviklet et program på et amerikansk universitetshospital for 30 år siden, og det program, det hedder Mindfulness-baseret stressreduktion, og det har været koblet sammen med forskning. Og Richard Davidson, som står på den anden side, han har undersøgt, hvad sker der i hjernen, når man træner de her teknikker. Og de to, de har været med til at dokumentere, at man nu kan sige, at mentalt helbred, det kan trænes helt i lighed med fysisk helbred. Der er ikke nogen, der er i tvivl om, det er en god idé at være i god fysisk form. Det hjælper på hvad som helst, men det nye er, at mentalt helbred, det også er noget, vi kan træne. Det program, der hedder Mindfulness-baseret stressreduktion, det er beskrevet i den her bog. Og uden på bogen, der står der, brug kroppens og sindets visdom til at møde din stress, smerte og sygdom. Og det vil sige, at inden for den her teknik, der regner man med, eller man tror på, at kroppen i sig selv har en visdom. Og sindet i sig selv har en visdom, som vi kan få kontakt med, hvis vi lytter efter. Hvis vi er stille og lytter efter, så er vi allerede, som vi skal være. Og så har vi masser af visdom, vi kan få gøre brug af. Og det program, det virker. Det kan forbedre mental helbred, hvad enten man er syg eller rask. Det kan nedbringe symptomer på stress, angst og depression og smerter. Og det er nu blevet populært inden for skoler, især i USA, og inden for behandlersystemet, inden for ledelse og alle mulige steder, fordi at man kan simpelthen få det bedre af at bruge det her program. Der er så kommet et nyt program, som bygger på mindfulness-baseret stressreduktion, som hedder mindfulness-baseret kognitiv terapi. Og det program, det er udviklet til, specielt til patienter, der tidligere har haft depression. Og det program, det har vist, at man kan forebygge, at man får en ny depression, hvis man har haft en depression tidligere, med 50%, og det er rigtig, rigtig godt. Det eneste, der er ved de her programmer, det er, at de kræver uddannelse og erfaring. Det er helt på samme måde, som hvis man skal lære at synge eller lære at spille på klaver, så er det smart at lære det for en, der kan det i forvejen. Så nu, hvor at videnskaben er til, at de her programmer det virker, så er det blevet sådan, at alt det bliver kaldt mindfulness som et bossord. Og det er jo slet ikke alt, der er det, men der er to programmer her, som der er videnskabelig dokumentation for. Det Richard Davidson så har gjort, det er at undersøge, hvad sker der i hjernen, når man træner mindfulness. Og han har været med til at udvikle et begreb, som hedder neuroplasticitet. Og det betyder, at hjernen den ændrer sig. Man har tidligere troet, at hjernen bare var sådan en fast ting. Men nu har man fundet ud af, at hjernen hele tiden ændrer sig. Og vi kan lade den ændring ske helt tilfældigt, eller vi kan træne den ændring, så den ændrer sig i en retning, vi gerne vil have den. Og hvis man bruger mindfulness til at træne den måde, hjernen kan ændre sig på, så det, man træner, det er opmærksomheden. Man kan simpelthen vi har ikke uanet opmærksomhed, men man kan træne og regulere opmærksomheden, så man retter opmærksomheden derhen, hvor man gerne vil have den. Det næste, man træner, det er vores evne til at regulere vores følelser. Og hele tiden så er hjernen i gang med at regulere følelserne, og det kan man blive bedre til. Man kan også blive bedre til at regulere stressniveauet i kroppen på, og så kan man optræne sunde kvaliteter som venlighed og medfølelse. Der er et samarbejde imellem Dalai Lama og John Kabat-Zinn og Richard Davidson og en masse forskere. Og buddhismen, det er ikke noget, man tror på. Det er noget, man kan træne. Og Dalai Lama har sagt, at han vil gerne være med til, at vi undersøger, hvordan virker de her teknikker. Så det er ikke noget, man skal tro på, men det er noget, man kan undersøge. Og så i Vesten har vi især været fokuseret på at undersøge, hvad sker der med depression, hvad sker der med angst og sådan dårlige ting.
Men Dalai Lama har været med til at efterspørge, hvad sker, kan I undersøge videnskabeligt? Hvad er venlighed for noget? Hvad er medfølelse for noget? Og Richard Davidson, han har undersøgt, hvad der sker i hjernen, og undersøgt, når man er meget glad og positiv. Så ved at sætte en masse elektroder på hovedet, så kan man se, at så er der større aktivitet i venstre side af hjernen. Hvis man er meget tung og trist, så er der mere aktivitet i højre side af hjernen. Og det samme kan man se, hvis nu at man har fået en blodprop i den ene side af hjernen, så bliver man tung og trist og får en depression. Hvis man får en blodprop i den anden side af hjernen, så bliver man mere positiv og glad. Og den her person, det er Matthew Ricard, og hans hjerne er blevet målt, og han er simpelthen den, der har været mest langt ude til venstre. Så han er blevet kaldt verdens gladeste mand. Og han har skrevet en bog, der hedder Happiness. Og i den bog, der skriver han, at ægte glæde er kærlighed til livet. At elske sig selv er at elske livet. Desværre søger vi glæden uden for os selv, og derved mislykkes vi i vores forsøg på at finde den. At elske sig selv er en færdighed, der kan trænes. Ikke ved at gentage for sig selv, jeg er glad og positiv, eller ved at få alle sine ønsker opfyldt, men kun gennem et indre arbejde med sig selv. Og hvis man vil bruge mindfulness som mental træning, så er det det indre arbejde med sig selv. Og man kan sige, at vi danskere vi er verdens lykkeligste folk, så hvorfor skulle vi det? Men faktisk er det sådan, at vi har mere hovedet fuldt, end at vi er mindfulde. Og det er jo en evne, at vi mennesker har til, at vi kan tænke over, hvad der er sket for 10 år siden, eller hvor vi gerne vil hen om 10 år. Og det er jo en rigtig, rigtig god evne, at vi er i stand til at kan evaluere, hvad der er gået galt tidligere, og planlægge, hvad der kan ske fremover. Men det har bare en pris, fordi at hvis vi hele tiden går og tænker over noget andet end der, hvor vi er lige nu, så mister vi kontakten med her nu. Og for et par år siden kom der en videnskabelig undersøgelse i Science, hvor overskriften er A wandering mind is an unhappy mind. Den evne til hele tiden at være i gang med at tænke på noget andet end der, hvor man har, det har faktisk en følelsesmæssig pris, fordi at vi bliver triste af det. Og det vi går og tænker på, når at vi er i gang med alt muligt andet, det er som oftest os selv. Vi går og tænker over, hvor godt det ville være, hvis bare lige, eller hvor god jeg er, eller hvor dårlig jeg er. Og det bruger noget af opmærksomheden, som den tager fra det, vi ellers kunne bruge til at gå ud og lave noget fornuftigt i verden. Så går vi og tænker på os selv i stedet for. Det, de gjorde i den undersøgelse her, det var, at de undersøgte helt almindelige mennesker, hvor man ringer til dem på deres mobiltelefon, så siger man, hvor er din opmærksomhed hen lige nu, og hvad er du i gang med lige nu? Og halvdelen af tiden cirka, der er tænker man på noget helt andet, end det, man lige er i gang med. Og det bliver vi kede af, eller vi bliver triste af det, men sådan behøver det ikke at være, fordi vi kan træne det sådan, at vi kan bruge vores tankevirksomhed eller vores sunde fornuft på en fornuftig måde. Og hvis man bruger mindfulness, så kan man forestille sig, at det er ligesom at have en remote control, hvor man så hele tiden stiller ind på play. Så man ved godt, at man kan spole tilbage, og man kan spole frem, og man ved godt, at der er sket noget tidligere, og det er ikke sådan, at man vil glemme, hvad der er sket tidligere, fordi man vil gerne huske på de fejl, man har gjort, så man ikke gentager dem igen. Og det er heller ikke noget med, at man ikke har nogle mål eller ambitioner. Man må gerne have masser af mål og masser af ambitioner. Men ved at man holder fokus på her og nu, så bliver man i stand til at gå i den retning, man gerne vil. Vi har nu set, at mindfulness det er, at man er til stede her og nu. Og det er oprindeligt et buddhistisk begreb. Og i det begreb, i oversættelsen af selve ordet mindfulness, der blev det oversat som mindfulness. Men på asiatiske sprog, så mind and heart, det er det samme ord. Så det kunne lige så godt have været oversat som heartfulness. Og den kvalitet, man er til stede i nuet, er ekstremt vigtig. Fordi det er ikke nok, man bare er til stede i nuet, men det er, at man er til stede i nuet på en måde, hvor man er venlig. Og det er jo, nu er det
et mindfulness. Nu er mindfulness lige populært, men det er noget, der er kendt i alle kulturer og religioner og spirituelle retninger, at det at være til stede i nuet på en måde, hvor man er venlig og sig selv på den gode måde, det er det, det her handler om. Og hvis man vil begynde at træne det her, og som er beskrevet af Jon Kabat-Zinn i mindfulness-baseret stressreduktion, så det første, man gør, det er at begynde at undersøge kroppen. Man begynder at observere kroppen og lægge mærke til, hvad sker der i kroppen. Og det gør man på en måde, hvor man er venlig. Og hvorfor skulle vi gøre det? Jamen det er fordi, at rigtig tit så glemmer vi kroppen. Så kroppen spænder op, og så kommer vi hjem, og så er vi fuldstændig udmattet. Hvis nu vi begynder at undersøge kroppen, så kan vi regulere den mere hen ad vejen og passe på kroppen. Det næste, man begynder at undersøge, det er sindet. Og der kan man starte med at observere åndedrættet, og så lægger man mærke til, at så sindet har ligesom et liv af sig selv, at så kommer der tanker, og så kommer der følelser, og så kan det være, at man sidder og tænker, at jeg er en af dem, der ikke kan finde ud af at meditere, fordi der sker alt muligt. Men det er sådan, det er at meditere. Så begynder man at lægge mærke til, hvad der sker der i sindet. Og det, der sker i sindet, når man sidder stille og lægger mærke til det, det er det samme, som sker, når vi er i alle mulige andre situationer. Der er vi bare ikke klar over det. Der begynder vi at reagere på følelser og på tanker helt inden at vi egentlig er klar over det. Og ved at blive klar over, hvad det er for nogle tanker, vi retter os efter, eller hvad det er for nogle følelser, vi retter os efter, ved at blive klar over det, så har vi jo mulighed for at lave en ændring, i stedet for at bare gøre ting automatisk. Det sidste, man begynder at undersøge, det er, hvad for nogle relationer man har. Man starter med at undersøge, hvad er relationen til mig selv, og hvad er relationen til andre mennesker. Og rigtig mange, når man starter på det her, så tænker man, at jeg har ikke nogen problemer, jeg behøver ikke det, eller, og det er heller ikke sikkert, man har. Men når man begynder at undersøge, hvordan har jeg det egentlig med mig selv, når man begynder at lægge mærke til det, så de fleste opdager, at man er meget mere hård ved sig selv, eller man har det egentlig ikke så godt med sig selv, som man regnede med. Og bare det at give sig selv noget opmærksomhed, og observere sig selv, observere sin krop og sin sind, og hvordan man har det, jamen, det er en måde at være venlig på. Ligesom man kender, man kan være sammen med en ven, hvor der ikke er noget, man skal leve op til. Man kan bare få lov at være, som man er. Den relation kan man få til sig selv, og derved så kan man slippe sig selv, og i stedet for at gå rundt og tænke på sig selv hele tiden, så kan man bruge den energi til at se, hvad sker der i verden, og ligesom opleve det mirakel, som livet er, eller gå ud og lave de fornuftige ting, eller de sjove ting, man har lyst til. Jeg er læge, og jeg synes, det er sjovt, at ordet læge, hvis man går tilbage til selve ordet, det betyder læger. Og patient, det betyder at bære lidelse. Og en af de oprindelige definitioner på mindfulness, det er at lære at bære lidelse. Og inden for medicin, der er man jo så fuldstændig begejstret over, at hvis knæet ikke virker, så kan man få et nyt knæ. Hvis nu der er noget galt med blodkarrene op i hjernen, så kan man få nogle nye blodkar, og man kan få nye bryster, og man kan få alt muligt, og det er jo fantastisk. Men vi kan jo ikke bare operere os ud af alting eller give piller for alting. Så vi er også nødt til som læger at lære både os selv og patienter, hvordan vi bærer lidelse. Og ikke for at gå rundt og blive tungere og tungere, eller blive udbrændt, som jo sker for rigtig mange af os, men for at øge glæden, eller for at få mere energi, og for at lave flere fornuftige ting. Og jeg har arbejdet med patienter. Jeg har lavet et stort randomiseret undersøgelse med patienter, hvor kroppen overhovedet ikke fungerer. Og det her er et billede af en patient, som man tidligere troede havde hysteri. Og det er en patient, hvor kroppen overhovedet ikke fungerer, og det kan man jo se på hende. Man ved ikke, hvad det er, hun har været udsat for, og man ved ikke, hvis man undersøgte kroppen, så kunne man ikke finde noget, der var galt med hendes krop, men det er jo tydeligt, at kroppen ikke fungerer. Og dengang troede man, at det havde noget med livmoderen at gøre, og derfor kaldte man det hysteri. Nu ved man, at det har simpelthen noget med hjernen at gøre, at hjernen er dårligere til at observere
stressniveauet, og det er dårligere til at regulere stressniveauet i kroppen, og det kan gøre, at man kan blive så syg, at man ikke kan fungere, at man ikke kan have et arbejde. Og den type patienter har jeg lavet et stort randomiseret forsøg med. Det er også det, man kalder udbrændthed, eller man kan kalde stress, eller man kan kalde fibromyalgi eller kronisk træthedssyndrom. Det er patienter, der er så dårlige af en masse fysiske symptomer for kroppen, enten i form af smerter eller i form af træthed. De fleste af os kender det, at man kan komme hjem og være helt udmattet og have en hel masse symptomer. For de fleste af os er vi bare så heldige, at det går over igen, eller vi kan ignorere det. Men for patienterne, jeg har arbejdet med, der kan det ikke ignoreres, og der kan de ikke bare tage sig sammen. Og de har lært mindfulness, ligesom det program, John Kabat-Zinn har lavet, der hedder Mindfulness-baseret stressreduktion. Og så har de fået en hel masse undervisning om, hvad er funktionelle ledelser for noget. Og resultatet er, at den undersøgelse, jeg har lavet, at det kan forbedre patienternes funktion. Det kan mindske deres symptomer, og det kan øge deres livskvalitet. Der er en af patienterne, som sagde, det er jo ikke sådan, fordi der er sket en hel masse, men alligevel så er det som om, at mit liv helt er ændret, og nu er jeg startet på et job igen. Altså så det, de har lært at være sammen med sig selv og være sammen med kroppen på en måde, hvor at de har fået mod på at komme ud i livet igen også. Og der er jo mange, der går til lægen, og så får de at vide, at du skal bare gå hjem og slappe af, og du skal bare gå hjem og tage den med ro. Men hvordan gør man det? Det er jo ikke noget, der lige er givet, at vi ved, hvordan beroliger jeg lige mit nervesystem. Men det er der nu teknikker til, hvordan det er, man gør. Men det kræver selvfølgelig, at man får en ordentlig vejledning i det. Det her program har også vist sig, at det kan forebygge en social nedgang. Fordi der er mange, der bliver pensioneret af det her. Altså bliver førtidspensioneret af det her, og det kan ramme alle mulige mennesker, og også med alle mulige forskellige uddannelsesbaggrund. Og det er jo rigtig trist, at det kan er en sygdom, som kan gøre, at man ryger helt ud af arbejdsmarkedet. Og det ser ud som om, at den her program, det kan forebygge, at man ryger helt ud af arbejdsmarkedet. Og det, der tidligere skete også, det er, at man sender patienten rundt fra den ene læge til den anden, og så får de en hel masse undersøgelser, og det koster en hel masse penge, og det bliver desværre ikke bedre. Det her program har også vist, at det kan spare penge i sundhedsvæsenet. Så som konklusion vil jeg sige, at mindfulness det er en videnskabeligt dokumenteret metode, der kan bruges til at forbedre mental helbred. Men det kræver dog uddannelse for ikke bare at være varm luft. Man kan ikke bare sige, at vi trækker vejret, og det er mindfulness. Der er nogle bestemte ting, man skal lære, og det kræver en grundig uddannelse. Hvis det er, at du har fået mod på at lære nogle af de ting her og gå i gang med at træne det, så har jeg skrevet en bog her, som hedder Mindfulness, som er udkommet på Psykiatrifondens hjemmeside, eller Psykiatrifondens forlag. Og der findes øvelser, som man kan downloade gratis på Psykiatrifondens hjemmeside, og der er en CD bagi med øvelser også. Og jeg vil slutte med et digt her fra bogen, der hedder Hjem. Med tiden vil du opdage et sted i dit hjerte, hvor din sande kerne bor. Den har været der hele dit liv, trofast ventet på at få dig hjem. Buddhister siger, at kernen er tomhed. Religiøse siger, at det er Gud. Naturfolk tror, det er selve livets kraft. Hjerneforskere mener, det er øget aktivitet i venstre del af pandelappen. Jeg mærker kernen. Mit hjem. Jeg ved, det er muligt at give slip på illusionerne om lykken og mærke den lige her.